Ret er normalt knyttet til stater, og stater er knyttet til landterritoriet. Og det er jo sådan set noget, som jeg tror mange kender. Altså at dansk parlament bestemmer, hvad er der ret i Danmark, i de områder, der er Danmark. Og til en stats territorium hører også i et vist omfang noget havområder, kystområder. Men hvad så med resten af havområder? Der, hvor det ikke er en stat, som har, så at sige, magten lovgivningsmæssigt, men også retshåndhævelsesmæssigt. Altså hvem konkret udfører politiopgaver til søs. Og det er et retsområde, som hedder havret, og det er i kernen det, vi beskæftiger os med under politi. I mange år, et af de emner, som var meget relevant for dansk skibsfart, det var jo pirateri. Danske skibe, som for eksempel sejler varer fra Asien gennem den Indiske Ocean op af Suezkanalen, som jo bliver angrebet af blandt andet somaliske pirater, som kommer jo fra et landområde, men sker ude på det åbne hav, hvor det er uden for staternes territorium. Efter et dansk skib var blevet angrebet, så besluttede Folketinget på et tidspunkt, at nu skal vi deltage i bekæmpelsen i pirateri ved Afrikas Horn, og så sendte Søværn et af deres skibe derned. Så var de dernede, og så fangede de en gruppe af mennesker, som de mistænkte at være pirater. Og så var der pludselig en situation, hvor man var usikker på, hvad må vi egentlig med de her pirater? Kan vi retsforfølge dem i Danmark? Kan vi anholde dem? Hvad er betingelser for at anholde? Alle de her retlige ting, som vi har rigtig godt styr på, når vi er på land. Og det er der, hvor vi sådan set blandt andet gik ind og sige, hvad er egentlig den retlige ramme her? Hvad er den nationale? Hvad er den internationale? Hvor kan der være nogle begrænsninger? Hvad er jura? Og hvad er i virkeligheden måske nogle gange mere verdenspolitik? Det er vigtigt for samfundet, fordi vi har nogle problemer, reelle problemer derude, som vedrører danske interesser, og som vedrører også mere generelt, hvad kan man sige, verdens interesser, hvor vi mangler i nogle situationer at have et klart overblik, hvad er egentlig jura i det her? Hvordan kan vi løse de problemer, der er? Og hvad er i virkeligheden ikke jura, men skal så at sige tages et andet sted, for eksempel i den diplomatiske, politiske verden?